Karl Frederik Heide var fra Aabenraa. Han var SS-Unterschauführer, det svarer til sekundløjtnant, og så var han blokfører, og dermed så var han ansvarlig for flere KZ-fangebarakker i det, man kalder en udelejr. Det er en koncentrationsarbejdslejr. Den hed Mappen-Wersen, og den lå på grænsen mellem Tyskland og Holland. Mappen-Wersen var en satellitlejr for den store koncentrationslejr Neuengamme. Wersen var en arbejdslejr med 2500 mand fra blandt andet Rusland, Polen, Frankrig, Holland, Belgien, og 132 af fangerne, de var fra Danmark. Det var altså en arbejdslejr for krigsfanger og modstandsfolk. Det var altså ikke en udryddelseslejr for jøder. Fangerne var slavearbejdere, der arbejdede på fæstningsværker i området. I de 4 måneder lejren var åben, døde der 600 fanger, hvilket gør Mappen-Wersen til en af de lejre, der havde den højeste dødsprocent af alle de tyske arbejdslejre. Hele 33 af de 132 danske fanger døde i lejren. Jeg har fundet et citat fra en beretning af modstandsmanden Jens Martin Sørensen, som selv var fange i Mappen-Wersen. Han skriver: Om den SS-mand, han var fra Aabenraa-egnen. Han havde meldt sig frivillig. Overfor os var han ret medgørlig, men ikke overfor de andre fanger. Da vi pakkede sammen i barakkerne, var han til stede, og jeg talte med ham, og han græd. Og sagde, I ved, hvad I kommer hjem til, det ved jeg ikke. Jeg havde fået lidt medlidenhed med ham, men så forsvandt den igen, da jeg senere i Neuengamme så, hvordan han trampede løs på de andre fanger. Efter krigen blev Heide eftersøgt af det danske Rigspolitis efterretningsafdeling og de allierede myndigheder for mishandling og drab, som han ifølge flere vidner havde begået i Mappen-Wersen. Men Heide var forsvundet. I 1950 blev han erklæret død. Englænderne havde eftersøgt ham siden krigen, men de gav op. Og man besluttede sig for at tro, at han var død i en af krigens største og mest uhyggelige katastrofer, nemlig bombningen af fangeskibet Kap Arkona den 3. maj 1945 i Lübeck-bugten. Det var 4 dage efter Hitlers selvmord og kun 5 dage før Tyskland kapitulerede. Historien om Kap Arkona er meget, meget mere end forfærdelig. Efter at de hvide busser havde evakueret en del af de danske og norske fanger fra Neuengamme og kørt dem hjem, så gjorde nazisterne det, at i et forsøg på at skjule rædslerne fra koncentrationslejren, der blev 3.000 fanger likvideret i lejren. Og de resterende ca. 8.000 fanger, de blev bragt ombord på 3 skibe. 4.500 af dem endte på Kap Arkona. Den havde været en luksus oceandamper. Du skal forestille dig sådan en tysk udgave af Titanic, som nu var en flydende koncentrationslejr. Måske skulle de sejles til Sverige for at blive interneret, eller måske skulle skibene sejles til søs og sænkes med fangerne ombord. Det blev aldrig opklaret, hvad nazisternes plan var. Ved en fejl blev skibene bombet af engelske fly, og alle skibene gik ned. De overlevende og flygtende fanger blev skudt i vandet af de engelske flyvere og af SS inden for stranden. Kun 497 af de oprindelige 4.500 fanger på Kap Arkona overlevede. Nogle SS-folk og vagter mistede også livet, men en stor del af dem overlevede. De var nemlig de eneste, der havde redningsveste, og tyske trawlere samlede dem senere op. Da man så i 1950 ikke kunne finde Heide for at stille ham for retten, så gættede man på, at han havde været ombord på Kap Arkona og derfor var død i katastrofen. Det begrundede man med, at hans chef Otto Tümmel havde været chef for vagterne på Kap Arkona, og derfor nok havde taget Heide med på skibet.
Men der er så bare det, at Thymmel overlevede katastrofen, så måske, hvis Heide virkelig havde været med på Kap Arkona, så kunne han jo også have været en af de vagter, der blev reddet. Man identificerede nemlig aldrig Heide som en af de omkomne vagter. Opfylder Heide så de forudsætninger for en likvidering, som Høgh Sørensen har sat, altså at det mest sandsynlige var, at det skulle være et personligt motiv? Heide var ikke kun vagt i Mappenversen, han var også vagt i Neuengamme, hvor danske politifolk var indsat nogle måneder i 1944. Så måske var det der, han gjorde sig bekendt og bemærket blandt politifolkene. Eller var det en eller flere af de overlevende danske modstandsfolk fra Mappenversen-lejren eller Neuengamme, der havde kontakt til Per Winge og Forsvarets efterretningstjeneste? Hvis Arndt har fået alle de uhyggelige oplysninger fra sine kontakter hos efterretningstjenesten, kan man godt forestille sig, at Arndt med sin udviklede retfærdighedssans, sine erfaringer fra partisankrigen og sit arbejde og netværk i Berlin, både har haft lejlighed, evne og motiv til at likvidere Heide. Så hvis vi antager, at Arndts offer var en dansk krigsforbryder, så er mit bedste bud på at opklare mordet, at offeret er den danske SS-mand Carl Frederik Robert Heide. Og så var det, at Arndt fik en stilling på Hedehusets teglværk hos Hartmann, hed han. Ja. Og der var også et eller andet om, at han var modstandsmanden. Sådan, jeg kan ikke huske det. Det ved jeg ikke, men han kendte ham i hvert fald. Ja. Og derfor ansat han ham. Og der skulle han så... Og der var han glad for at være. Ja, de fik Glostrup, og det var sikkert også ham, der skaffede ham den. Ja, på Christiansvej. Ja. Jeg kan ikke huske nummeret, men det var også ligegyldigt. Det kan Rosita sikkert. Og der fik han jo både sin svigermor og sin svigerfar op. Det var jo kutyme i Italien, at man passer de gamle i familien. Og heroppe døde Rositas far, Giovanni. Og egentlig fik Arndt så tilbudt en stilling som personalechef hos Hartmann. Men på det tidspunkt var min svigerinde og ikke mindst hendes mor træt af det danske klima. Og børnene, Lotte var jo blevet så stor, så han skulle til at gå i skole. Og der syntes Rosita, at det skulle altså foregå i en italiensk skole. Og Arndt var, uden at røbe det voldsomt meget, var han ked af det, fordi så skulle han jo begynde helt forfra. Okay? Men de tog så til Rom, og med lovning fra teglværksmanden der, at han kunne blive involveret i, det hed TBE, det var en europæisk sammenslutning af teglværksfolk. Ja. Min fætter fortæller mig, at hvert år, så drog de op i bjergene på en bestemt dag, og så gravede de våbne op, som de havde haft under 2. verdenskrig. Dem havde de gemt. Og så kiggede de dem igennem, de olierede dem, de prøveskød dem, og så gravede de dem ned igen, fordi som min fætter sagde, hvis fascisterne kommer tilbage til Italien, så går vi i bjergene igen. Så derfor har vi beholdt våbnene, fordi vi kunne frygte, at Italien kunne blive fascistisk igen. Og så går vi til kamp. Så han kan sagtens have været en del af efterkrigstidens, man taler om de her stay behind, altså at de allierede lavede undergrundshære, forberedte modstandsbevægelser i de forskellige europæiske lande. Der kan sagtens have været en del af det både faktisk i den danske del, men også i den italienske del. Det kunne man godt forestille sig. Jeg synes ikke, måske der er noget, der rigtig peger på det i Danmark, men derfor kan det sagtens have været. Men i Italien, der ved vi, at han i Rom sommetider hjalp en italiensk efterretningstjeneste med skygninger og overvågninger, og ved mindst en lejlighed var bevæbnet, da han gjorde det.
han blev betalt med en karton cigaretter og sådan noget, så det lyder mere som... Det har ikke været for at opretholde liv og... Det har været, fordi han synes det var vigtigt. Ja. Og nogle underlige historier med, at han og Rosita under en ferie skulle køre en bestemt strækning langs Adriaterhavskysten for at se, om man kunne se nogle militære installationer fra vejen. Og jeg har aldrig helt forstået, hvad det gik ud på, hvorfor man ikke bare sendte nogen ud. Og han og Rosita arbejdede i forbindelse med en stor industrimesse i Bari, hvor der kom folk fra Østlandene. Og der hjalp han ved mindst en lejlighed en sovjetisk repræsentant med at hoppe af i Vesten, og de var i Polen, også i forbindelse med noget eksport- og industrimesse og den slags, hvor han også var i kontakt med oppositionsfolk og drev noget efterretningsvirksomhed af en eller anden art. Så der var sådan nogen, men det virker mere som sådan en lejlighedsjob. Ja. At nogen har opretholdt kontakten og tænkt, at han er dygtig, og han er pålidelig, og han vil gerne, så vi spørger ham en gang imellem, når han alligevel skal et eller andet sted hen, eller vi spørger, kan du ikke lige tage hen og gøre sådan og sådan og hjælpe os? Men han prøvede at leve af alt muligt andet, alle mulige... Ja, han lavede alle mulige ting. Forlagsvirksomhed og tolkning og konferencearrangementer. En tv-station og en radiostation. Og der var ingen ende på, hvad de lavede sammen. Altid sammen. Jeg fik indtryk af ham som en meget alvorlig mand på en eller anden måde. Altså meget, meget venlig, 100% sikkert meget venlig, men også som en lidt fjern og næsten lidt skræmmende på en eller anden måde. Uden at jeg rigtig kan sætte ord på det, var jeg også bare en lille knægt, ikke? Men der var noget ved ham, som er svært at sætte ord på. Skræmmende, siger du? Jamen, skræmmende for en 11-årig. Jeg ville ikke være skræmt i dag, hvis jeg havde haft den glæde at møde ham, men det var fordi, der var et eller andet alvorstungt over ham på en eller anden måde. Jeg kan huske, at netop det 65-66, da vi mødte de første par gange, at vi jo skulle i kirke. Og min mor og min mormor og jeg og formentlig også Rosita og Arndt tog afsted i kirke. Og der skulle man jo gå til kommunionen, og man skulle modtage en hellig nadver og sådan nogle, alle de der ting, man gjorde på det tidspunkt. Og Arndt blev stået nede bagerst i kirken. Og gik jo ikke til kommunion, for han var jo ekskommunikeret, eller hvad han har været på det tidspunkt, eller mindre smidt ud af den katolske kirke formentlig, ikke? Eller har i hvert fald ikke følt, at han kunne det der. Og jeg sad der som 12-årig knægt og kløede mig i nakken og forstod faktisk ikke, hvad det var. Og der var ikke nogen, der ville sige det til mig. Altså min mor og min moster, eller min mormor, jeg tror, det var et kæmpe, jeg har en fornemmelse af, at det var et stort traume for min mormor. Og derfor så blev det så, der blev sådan gled af på det, når jeg spurgte, hvorfor gik han ikke til kommunion? Jamen, det er hans holdning til det her. Ikke? Så er det sådan. Altså, og så reflekterer man ikke mere over det som 12-årig. Altså. En af hans nevøer fortæller, at under et besøg, og det har så været i 60'erne, går de også i kirke, og Arndt går så kun lige indenfor i døren og stiller sig op ad væggen, hvor de andre så går helt frem foran. Ja. Og det er så det er så i respekt over for, fordi han kunne jo, der var ikke nogen, formodentlig ikke nogen, der har kendt ham, eller der måske, men han kunne jo godt have sat sig frem. Men han vælger så, er det i respekt for den beslutning, kirken har taget, eller er det, fordi han føler, hvad tror du, der går igennem hans hoved? Det kan jo være mange ting, fordi han er vel også en mand, som er kendt i området. Ja. Og så vil man jo lægge meget mærke til, at Paolo, han går ikke til kommunion. Så det er måske tryggere at stå nede bagved og ikke blive bemærket. Ja. Men hans kone og børn har jo, sådan som jeg har forstået det, de har jo, jeg ved ikke om lidt under er måske lidt for stort, men de har i hvert fald, de er måske været uleset sådan i katolske kredse, i de lokale katolske kredse. Tror du, det er rigtigt? Det tror jeg bestemt er rigtigt. Altså, det beskrives jo også, hvordan hans familie hjemme i Danmark, at de ligesom ryger ud i kulden. Ja. Fordi at han har svigtet. Ja. Så de, som var inde i varmen, de er det pludselig ikke mere. Nej. Altså alle de præster, der kommer hos dem, de dukker ikke op mere.
Jeg tror på det tidspunkt, så har det været noget, der blev lagt mærke til, og noget, der blev talt om. Ja. Senere så er der jo mange præster, der har fratrådt deres embede, og det er blevet noget, man ser meget mere frit på i vore dage. Ja. End man gjorde dengang. Ja. Men så man ikke, igen, ledende spørgsmål, i Italien, lidt mere sådan rodfæstet et katolsk land, har man ikke set mere skævt til ham der, end man gjorde herhjemme? Ja, det kan jeg ikke udtale mig om, men det kunne man godt forestille sig. Altså, det er jo en helt anden kirke. Det er jo en folkekirke i Italien, og her er det sådan en minoritetskirke. Ja. Men til gengæld i en minoritetskirke, så ved man mere, hvad alle gør. Og i Italien kan man nok bedre gemme sig og gå hen et sted, hvor man ikke er kendt, og så deltage i gudstjenesten der. Men han kan samvittighedsmæssigt jo heller ikke gå til kommunionen. Nej, det kan han ikke. Nej. Man kunne dog godt gå 3 rækker frem og sætte sig på en bænk, men det er så der, han... Ja. Han sidder nu på en af bænkene på et billede i bogen, hvor der er en af børnene, der er til første kommunion. Men den her fortælling er jo så langt senere. Ja. Det er jo så, altså, hvor hans børn er voksne. Og, ja. Men han føler sig måske heller ikke vel tilpas, fordi han er i den der situation, og han ville gerne kunne begge dele. Ja. Og han har måttet tage et valg på et tidspunkt. Ja. Og det har været på grundlag af noget, der var svært, fordi han jo nok har opdaget ting i sig selv, fordi han jo beskriver den der hævn, lyst, eller hvad man skal kalde det, København, og har en aftale med biskoppen, som ikke kan være der, og så kommer biskoppens generalvikar i stedet for, og det er åbenbart ikke noget lykkeligt møde, så han tager afsted og vil ikke gøre mere ved det. Nej. Men det er selvfølgelig svært for ham, fordi han er jo dybt troende stadigvæk, og, det er han. Og er med i kirken, og hans børn gennemgår de ting, som børn skal gøre i kirken. Men det også er en mærkelig ting, hvis man er ivrig for at få børnene til at deltage i kirkens liv, og også komme til første kommunion, til den første nadver og så videre, at man ikke selv kan deltage. Ja. Så det har selvfølgelig været noget, der har været en splittelse inde i ham. Din fætter, Hans Henrik, fortæller, at han var nede og besøge Arndt, og så går de til gudstjeneste. Men Arndt går ikke ind i kirken. Det gør han. Han går lige ind i kirken og stiller sig op ad bagvæggen, hvor de andre sådan går helt ind. Og det er jo, kan du fortælle, hvad det er, der gør, at man reagerer sådan? Jo, altså der kan jo være mange grunde til det. Altså, for det første, så er det jo ikke bare sådan, at man... Altså, det har jo nogle konsekvenser, når man... En ting er, at man ikke kan gifte sig. Hvis man så gør det alligevel, så er man jo per definition... har man sat sig selv uden for sådan det, der hedder det sakramentalfællesskab. Så man kan ikke gå til nadver, for eksempel. Man kan ikke gå til skrifte. Man kan ikke... man bliver ikke... Man kan jo ikke smide folk ud af kirken, fordi altså, når man først er døbt katolsk, så er man jo katolik til evig tid, ikke? Så man kan ikke fortsætte som... Altså, men du kan ikke fortsætte et almindeligt menighedsliv, kan du ikke fortsætte med mindre du får en pavelig dispensation fra dine præsteløfter. Og den fik min onkel aldrig. Og jeg ved ikke præcis, hvornår Hans Henrik har oplevet det her, men det betyder jo, at Arndt har formodentlig igen, som det gennemreelle menneske, han var, så kunne han jo, altså der er jo ikke nogen, der kan se på Arndt, hvis han... altså han har respekteret den han har respekteret den lov, der var, fordi altså, bortset fra nogle ganske få mennesker, så ville det ville være uendelig nemt for ham at finde en kirke, hvor ingen anede, hvem han var. Og så kunne han jo gå lige så meget til kommunion og til nadver som alle mulige andre, og opføre sig fuldstændig som alle andre. Men han har givetvis respekteret, at han har aflagt et løfte, og da han så har besluttet sig for, at det kunne han ikke holde på grund af de ting, han har oplevet som kriger eller som partisan, jamen så holder han sig til de konsekvenser, det har haft også i kirkelitet. Med de, og det har der givetvis, han mistede jo ikke sin tro, så det har der med sikkerhed været smerteligt, og han fik jo også sine børn døbt i den katolske kirke. Han og hans hustru Rosita fik deres børn opdraget katolsk, de gik på katolske skoler og levede på den måde et almindeligt liv, bortset fra, det er ganske ualmindeligt, at hverken deres far eller mor jo altså kunne deltage i det almindelige menighedsliv, fordi det samme gjorde sig jo gældende for Rosita,
fordi eftersom Arndt ikke kunne gifte sig, så kunne hun jo heller ikke med ham. Så de var jo ikke gift, og dermed så levede de jo begge to i det, som kirken ville betragte som et irregulært forhold, ikke? Med de konsekvenser, det har haft. Så det har givetvis været det vil jeg i hvert fald tro, selvom jeg aldrig har haft lejlighed til at tale med ham om det, men der har der givetvis været en smertelig, og det ved jeg jo, for det ved jeg jo også fra min mor, at det var meget smerteligt for ham, at han på den måde blev, man bliver jo lidt et udskud på den måde i kirkelig sammenhæng, eller han blev det. Selv heroppe i det kolde nord var en frafalden præstfamilie jo udsat for en vis form for kølighed. Men det var svært for mine forældre, som ældre mennesker, at blive sådan mærke den forfærdelige kulde, der kommer og er fuldstændig lukket af. Men vi har jo oplevet, at der var andre præster på samme tidspunkt, som trådte ud. Og der har simpelthen familierne nærmest fået at vide, at de skulle altså bestemt ikke have mere med den der. Men det bliver personer gør, jamen, det er forfærdeligt. Og det giver jo en sådan splittelse og en sorg i sådan nogle familier. Og vi valgte selvfølgelig, jamen han var da vores. Ja, og vi kunne da ikke drømme om nogensinde at vende ham ryggen på nogen måde. Og det er vi da lykkelige for. Og der var heller ikke nogen, der bad os om det. Nej. Det var særligt hårdt i et lille katolsk miljø. Det er da klart. Det er da klart. Ja. Men det har også været dernede, fordi Rosita, hun er jo født i en lille by, hvor alle kender hinanden. Og hun var skolelærerinde. Født i Parma, så boede de i en lille by, ikke? Og hun var forskolelærerinde, eller hvad det var. Han var bankuddannet. Hun var bankuddannet? Ja. Nå, undskyld, så var det lille sitter, der var. Ja, hun var bankuddannet. Og du kan godt tænke dig, hvordan en pige, som var, hvad var hun, 22 år? Ja, hun er født i 22 i december. Ja, 2 år ældre end du. Ja. Og de bliver gift i 45, ikke? Og så kan du tænke dig, hvordan sådan et lille samfund ser på en katolsk pige, som gifter sig med en frafalden præst, ikke? Den er jo høj og flot. Ja, det er den. Og så var hun ene barn. Hun havde ikke nogen søskende, som sådan set kunne have afbødet lidt og været lidt i forsvar, eller hvad det nu kunne sige. Eller som kunne være forældrenes med hende. Ja. Og jeg kan godt sige dig, at min bror og svigerinde havde et dejligt ægteskab. Ja. Men det var svært, fordi da Giovanni var død, så blev Nonna Ede, Rositas mor, jo ved med at bo hos dem. Ja. Og hun glemte aldrig sin vrede mod Arndt. Det gjorde hun ikke. Aldrig, selvom hun boede under hans tag. Og blev forsørget af ham faktisk, ikke? Ja. Nej. Og så sin datter elsker ham. Ja. Og de 3 børn, hun elskede de 3 børn. Men ham, det var frygteligt. Det var virkelig forfærdeligt at opleve, ikke? Jo, en gang, men han tog det, han tog det altid fra den humoristiske side. Ja. Nej, jeg kan huske en gang, han fortalte mig, at han havde været på en forretningsrejse, og han havde altid en eller anden ting med hjem til hende. Måske for familien, jeg ved ikke hvad. For mig var han den gode onkel, den spændende onkel. Og også selvfølgelig den der lidt spændende onkel, som havde været i krig, og som man er lidt fascineret af, når man er 12, 13, 14, 15 år. Og jeg jo flere gange, når jeg var dernede, har jeg jo fortalt mig noget om det. Ikke? Hvad lavede du? Hvad skete der? Det skulle vi ikke snakke om. Han var sådan var meget lukket omkring den del af det. Så har det været sommeren 78, der er jeg i hvert fald dernede. Og på det tidspunkt har jeg så lavet, der kommer min mor ned i bil, så det er kun hende og mig dernede. Og der åbner han pludselig op. Han tager os pludselig med på nogle ture op i bjergene i Langerano rundt omkring Traverseto, hvor vi bor der, i det område, hvor han har kæmpet. Og pludselig fortæller han. Han fortæller om, hvordan han blev skudt i hånden, hvad der skete der. Han havde en forkrøblet hånd, som sad sådan her, fordi han var ramt af en kugle, som var gået hele vejen op den her vej og flået hans nerver i stykker her. Så de var låst sådan her, de her fingre. Han fortalte, at han blev ramt, og der var ikke nogen, der sætte det sammen og gøre noget, så de satte bare en skinne på, og så vigtede de noget om, og så fik de det over helt op, som de nu bedst kunne. Han fortæller, hvordan han står i en døråbning, og de skyder på ham, og han siger, at han er deroppe senere og kigge, og der er kugler hele vejen rundt i døråbningen, og han kan ikke forstå, at han kun bliver ramt af en kugle. Og så løber han igennem huset,
ud i haven, og viser sig, at der er en stor mur rundt omkring. Og står og kigger der. Og så siger han, jeg forstår heller ikke, hvordan jeg kommer op over muren, men han har så meget adrenalinspejl. For først smider han en maskinpistol, det var vigtigt, de havde ikke mange våben, op over muren. Og så får det lykkes ham, på trods af han har den der hånd, og kravle op over muren og komme væk. Først og fremmest så synes jeg, at Arndt som levende figur i mit liv virkelig er altså virkelig en berigelse og virkelig med til at sætte min egen tilværelse, min egen måde at tænke på og meget i perspektiv. Og jeg har reflekteret mange gange, især i forbindelse med læsning af bogen, over hvor jeg selv ville have været og hvor jeg selv ville have stået som person, hvis jeg havde været Thomas i den samme periode af Europas historie. Og det er egentlig et tankeeksperiment, jeg tænker, alle kunne have gavn af at gøre sig. Nu ved vi, hvad der sker i Ukraine. Vi ser, hvad der lige er i gang af forfærdelige ting i Israel. Altså, det er jo de der situationer, at noget at et kald kan blive så stærkt, at unge mænd, især, men også kvinder, kaster sig ud i noget, der i virkeligheden i princippet er livsfarligt, fordi der er noget, som er vigtigere, som de tror på. Og det synes jeg er det tror jeg bor i os alle sammen i en eller anden grad, og jeg kan mærke hos mig selv, bor det ret stærkt. Så kom han tilbage næsten til Parma. Ja, Traversetolo, ja. Og den ligger jo lige i bunden af alle hans elskede bjerge. Ja. Eller og han længtes tilbage dertil. Og der var han jo også begyndt at blive syg. Han var jo syg i mange år af kræft. Han havde prostatakræft, som til sidst gik i knoglerne. Og det var en slem omgang. Jeg tror allerede, at han blev opereret første gang i slutningen af 60'erne. Fordi så skrev han til os, til Måge og mig, om han skulle opereres igen, og han ville lige høre, hvor dyrt det ville være at få gjort det i Danmark, fordi han havde ikke nogen særlig gode forsikringer, og det var kostbart. Og så gik jeg op til vores læge, Dr. Terning, og satte ham ind i sagen, og han sagde, du kan bare sige til din bror, han kan komme på ferie hos jer, og så bliver han akut syg, og så skal han nok få ham indlagt. Det kommer ikke til at koste ham en reje. Ja. Men det ville han det ikke, så blev han opereret i 73. Ja. I Genova. I de sidste år af hans liv, der flyttede han og Rosita, og jo faktisk hele familien, tilbage til det område, hvor de mødte hinanden, ja. Og hvor han kæmpede til den lille by Traversetolo, sådan der ved foden af Appenninerne, og kun omkring en snes kilometer fra Parma, som han jo var med til at befri. Så på den måde vendte han sådan lidt hjem til det sted, hvor han havde lagt sit blod, og det tror jeg var meget godt, at han fik lov til også at dø der. Og så kommer vi frem til mit sidste spørgsmål, som er altså den her tilgivelse, altså om han nogensinde tilgav sig selv for de valg, han tog igennem sit liv. Det er da et spændende spørgsmål. Ja, det er det. Fordi hvordan skal man bedømme det? Ja. Han gjorde i hvert fald sit bedste for at være tro mod den kone, han så havde fået. Det gjorde han. Og gøre det bedste for sin familie. Ja, og han kæmpede. Han kæmpede og gik ikke pludselig tilbage til det andet. Han holdt fast ved det, han havde gjort. Ja. Og det har haft sin pris at gøre det. Ja. Men det har været et dilemma, fordi han under de kaotiske omstændigheder, det var at være partisan, så jo også har fået den forbindelse til sin kone og har giftet sig med hende. Ja. Så han har jo truffet et valg på det tidspunkt. Ja. Men det har måske ikke været et valg, der var så frit, fordi det var under de omstændigheder, og det med at bryde sit cølibatsløfte, det var måske mere påtrængende på det tidspunkt for også
at have noget tryghed og noget varme midt i overleve midt i det hele. Og det kan godt være, en bagefter, så har han stået og set på, skulle jeg have gjort det, eller skulle jeg ikke have gjort det, men jeg har gjort det. Ja. Og det kan jeg ikke løbe fra igen, fordi jeg kan ikke smide hende ud og sige, tak for det var spændende, men jeg skal tilbage til mit gamle. Så det var en stærk beslutning, at han holdt fast i det valg, han havde taget? Ja, det synes jeg. Ja. Det synes jeg. Tak, Niels. Det var en god slut på det. Selv tak. Det var spændende. Tak skal du have. Nu vil jeg sove en lang søvn. Jeg erkender min situation. Jeg føler ingen angst, ingen ængstelse, mens jeg går. Jeg har længe vidst, hvordan jeg vil møde denne stund. Jeg mærker en mægtig fred. Det må være noget, som ikke kan undgå at præge hele resten af dit liv. Og dine børn og din kone. Kan du se, hun vil ikke snakke om det, ikke? Alene det viser jo, at det har sat og hans familie, ikke mindst mine forældre. Især min mor, hun led frygteligt under det. Hun blev aldrig, hun blev aldrig glad siden den dag. Det gjorde hun ikke. Hun fik simpelthen... Hun blev 92, så det var lang tid at gå og bære på noget. Og den første dag, jeg har set hende i virkeligheden være glad, det var, da vi kom og fortalte hende, at min bror var død. Ja, og ved du, hvad hun sagde? Og jeg var så bange, at vi skulle fortælle hende hvad siger hun nu, ikke? For hun havde brugt al sin tid på at bede for ham, morgen, middag og aften, om det dog, hvor herre dog nu ville være rart at tage imod ham. Ja, når nu engang han kom derop, ikke? Og så kommer vi og sagde til hende, gud, hvad siger hun nu, og hvad skal vi gøre? Ja, vi gik med hinanden. Ja, og så kom vi og ringede på, og så kom hun og siger hun, nå, jamen, jeg tror da ikke, jeg behøver at spørge, hvad der er sket. Er det Arndt? Ja, sagde vi så, mamma, han er død. Nå. Gudskelov, sagde hun, så er han der, hvor han skal være. Han bliver jo hædret også dengang. Altså, men han bliver husket ikke så meget for alle hans skift i forskellige forretningsliv efter krigen, men det, han bliver husket for, er jo det, han gjorde i Parma. Der er han jo en stor skikkelse. Der er i Parma er der et kvarter med sådan moderne boligejendomme, hvor alle gaderne er opkaldt efter helteskikkelser fra den italienske modstandsbevægelse og antifascisme, og især fra den lokale modstandskamp. Og der er en Via Paolo il Danese. Paolo, danskerens gade. Så der er en vej, der er simpelthen en vej, der er opkaldt efter ham. Og der er mange, der ved, hvem han er. Og han, i Vigato, hvor han jo var huslærer og begyndte sin partisanvirksomhed, der er der sådan en større skare af folk, hvis forældre og bedsteforældre, og nu måske oldeforældre, var engageret i modstandskampen, som holder mindedage i hævd og laver arrangementer, kulturarrangementer og den slags. Jeg var for ikke mange dage siden i Vigato og besøgte sønnen af Lupino Meliluppi, som Arndt underviste, og i hvis hus, eller families hus, han boede. Og nu bor sønnen, Raimondo bor i Villaen, og Raimondo er jazz- og rockmusiker på international klasse, virkelig tårnhøjt niveau, og han er sammen med nogle venner ved at producere en rockopera. Ikke kun om Paolo og Arndt Laurits, men om partisanerne fra Vigato. Ja. Og jeg skal skrive nogle forbindende tekster mellem de sange og musiknumre, som fortæller om de forskellige partisaner og episoder, blandt andre altså Arndt Lauritsen. Og det er et projekt til 2025, 80-året for befrielsen, hvor en række ting skal foregå. Så det er ikke kun... Altså en ting er, at Arndt har haft stor indflydelse på hans søstre, hans mor og hans far. Altså hans mor blev meget, meget religiøs. Og hans søstre konverterede, og senere deres børn har så måske mere eller mindre automatisk blevet katolikker. Men Arndt har også haft en stor indflydelse på dit liv. Men det kan man sige. Altså jeg blev, så at sige, præsenteret for ham i 2002, har det måske været, da jeg første gang overhovedet hørte om ham og begyndte at finde folk, der havde kendt ham. Og min bog om ham udkom på dansk i 2005 var det. Og så kom den senere, for ikke så mange år siden, på italiensk. Og det betød noget for mig på mange måder,
men også ved, at det satte mig i gang med en gren af mit forfatterskab, som er blevet til en 3-4 andre biografier om danskere, der foretog sig interessante ting under 2. verdenskrig. Og desuden så har det jo skabt en varig forbindelse med folk i Vigato, syd for Parma, altså den familie Meli Lupi, som Arndt var huslærer for, Raimondo, som bor i villaen nu, har jeg et fint venskab med, og flere af hans gamle venner, som er engageret i historien om partisanerne og Arndt, er jeg i kontakt med, og de har besøgt min kone og mig i København, og vi har besøgt dem i Vigato. Og så er det jo en historie, som ikke bare går væk. Der er nogle projekter, som man gør færdige, og så lægger man dem bagved sig, og så går man videre og foretager sig noget andet. Og så er der nogle projekter, som bliver ved med at leve, fordi man bliver ved med at være nysgerrig og tænker, ja, men der var nu lige et eller andet, som jeg godt ville vide noget mere om. Gud ved, om man kunne. Og så prøver man, og så finder man måske noget. Eller fordi folk pludselig dukker op. Og jeg fik en henvendelse for ikke så mange år siden fra en dame i Tyskland. Jeg tror, hun er arkitekt, og hun var i gang med noget slægtsforskning, og hun havde en grandtante, som hed Meta Delin, eller sådan. Og hun havde på en eller anden måde vel googlet sig til og fundet min hjemmeside, og der var et uddrag, og fundet ud af, at hendes grandtante var en af de interessante tyske damer, som Kjeld Feilberg og Arndt Lauritsen mødte i Stockholm i 1940. Og dem, som var tyske spioner? Eller mindst den ene af dem, og grandtanten var efter al sandsynlighed tysk spion, og det ville den dame, der nu skrev til mig, der vældig gerne vide noget mere om. Og jeg forsynede hende med, hvad jeg så havde af papirer fra de svenske myndigheder, og det var ret omfattende og meget interessant. Og hun sendte mig et fint billede af damen, som også er i din bog. Som er med i den seneste udgave af bogen. Og sådan vokser det hele tiden, og jeg tror også, at hvis der bliver mulighed for en dag at lave en ny udgave af bogen, så vil der være nyt at fortælle, og flere historier. Og så kom jeg rende. Og så kom du rende med, og det blev det jo ikke dårligere af. Og du har også fortalt mig ting. Forhåbentlig. Du har fortalt mig ting, som jeg ikke vidste noget om. Jeg har jo talt med nogle nevøer, og de har fortalt mig noget fra deres møder, som man ikke vidste. Har du så nogen eftertanke, siger, jamen, hvad var han egentlig for en mand? Jamen, Arndt var en mand med en meget stærk sans for retfærdighed. En mand, som blev meget vred på uretfærdighed og følte et meget stærkt behov for at gøre noget ved det. Og det bragte ham i vanskelige og farlige situationer, og det bragte ham til at gøre ting, som det var vanskeligt at leve med bagefter, men som han fandt var nødvendige at gøre, da han gjorde dem. Det synes jeg er måske kernen i hans historie. Og så kan man være taknemmelig for, at han var på den rigtige side. Altså han bragte store personlige ofre og løb vældige risici for at kæmpe på den rigtige side af historien. Og det er også interessant ved Arndt, synes jeg, at han var ikke patriot. Nogle af de folk, jeg har skrevet bøger om, gjorde også fantastiske og farlige og imponerende ting. Men ud fra et patriotisk synspunkt. Altså Anders Lassen var vred over, at Danmark var blevet besat af tyskerne, og derfor ønskede han at kæmpe mod tyskerne. Arndt Lauritsen var ikke ligeglad med, at Danmark var blevet besat af tyskerne, men han ville i alle tilfælde have kæmpet ikke så meget mod tyskerne, som mod nazismen, som han betragtede som et onde, en trussel mod den europæiske civilisation, imod de kristne værdier, som var hans værdier. Det synes jeg også gør ham interessant. Ja. Altså han har et andet sæt motiver til at gøre de ting, han gjorde. Ja. Og hvad fik dig til at skrive bogen i det hele taget? Ja, det var en heldig tilfældighed. Jeg havde været i kontakt med Erik Heimann Olsen, som var redaktør af et blad, der dengang blev udgivet. Og dengang, det vil sige, det må være 2001-2 stykker, et blad, der blev udgivet af Foreningen Frihedskampens Veteraner. Ja. Og ham havde jeg på et tidspunkt, da han ville skrive om Italien og frihedskampen der, lånt en bog om krigen i Italien.
Og han blev så glad over, at jeg ville låne en fremmed mand en bog, at han huskede mig, og så på et tidspunkt så ringede han og sagde, at nu havde han fået en pakke fra Italien, og pakken indeholdt et smukt håndskrevet brev på dansk af en dame, som underskrev sig Rosita Parmigiani Lauritsen, og som fortalte ham, at hendes mand, Arndt Paul Lauritsen, havde været en stor mand i den italienske antifascistiske kamp, og i særdeleshed på egnen omkring Parma. Og hun synes, at ham burde man vide noget om i Danmark, og det burde Frihedskampsveteraners Blad formidle. Og så vedlagde hun en mægtig stak af forskellige papirer, motiveringer for en italiensk militær sølvmedalje, som er en fornem tapperhedsorden, og forskellige andre dokumenter og artikler, som Erik Heimann Olsen spurgte, om jeg ville oversætte for ham, for han kunne ikke italiensk, og det kunne jeg. Og det gjorde jeg så, og jo mere jeg oversatte, jo mere undrede jeg mig, for jeg synes, jeg kendte dog et eller andet til den italienske modstandskamp og 2. verdenskrig i Italien. Jeg havde aldrig i mit liv hørt om den mand. Og det blev så til, at jeg via nogle oplysninger i det materiale, jeg havde fået, fandt ud af, at der var 2, og han var død i 1978, men der var 2 søstre, Åse og Bitten, som boede i Hellerup og Nærum, var det vist. Og dem kontaktede jeg og interviewede, og jeg talte med major Kjeld Feilberg, pensioneret officer, som boede i Roskilde, og som havde kendt Arndt Lauritsen både før krigen og under besættelsen, og de havde været venner efter krigen. Og dem interviewede jeg, og fik stykket en livshistorie sammen, som blev til 2 artikler i Politiken. Og så kom der, på grund af dem, som det samtidig sker, når man er heldig, så kom der en række henvendelser fra folk, som vidste et eller andet, eller havde kendt Arndt Lauritsen og kunne føje noget mere til. Og undervejs kom jeg også i kontakt med hans enke, Rosita Lauritsen, som jeg ringede til i første omgang og siden besøgte. Og så tog det ene det andet. Jeg kom i kontakt med en del af Arndt Lauritsens italienske partisankammerater, fordi historien altså handlede blandt andet om, at han var partisan i Italien, og interviewede dem. Og det voksede der efterhånden en bog ud af. Tak, Thomas. Selv tak. Det var en fornøjelse. Det var det. Jeg kan huske, at Lorenzo har fortalt, at Arndt han stadigvæk havde sit breviar, altså den tidebønnebog, som katolske præster og munke og i øvrigt også kvindelige ordensfolk, de bruger, det er den samme over hele verden, så det er de samme bønner, vi beder alle vegne 7 gange dagligt, hvis man er munk. At den havde han bevaret, og at han endda havde den liggende i sin bil, og kunne finde på at drage den frem, og hvis man sad i bilkø og andet, så i stedet for bare at sidde og glo af vinduet eller høre bilradio, så kunne han finde på at bede en tidebøn. Det er jo nu den del af hans liv var det, han egentlig havde valgt. Ja, det synes jeg godt, at sådan et vidneudsagn kan bestyrke en i, og jo i hvert fald med sikkerhed viser, at han har bevaret sin tro, trods alle de frygtelige genvordigheder, han kom ud for. Så det synes jeg det glæder mig faktisk at tænke på. Tak. Det tak. Har du slukket for den der? Tak fordi du lyttede til Kirken, Krigen og Mordet. Historien om Arndt Lauritsen. En fredens mand, der lærte at slå ihjel, og som havde svært ved at stoppe. Jeg lader lige køre lidt, fordi han har jo ikke været særlig langt væk fra Anders Lassen, da Anders Lassen døde. Nej. Det har jo været samme sådan det fuldstændig samme bælte i Italien, ikke? I hver sin ende. Altså Anders Lassen ved østkysten, og Arndt tættere på vestkysten. Ja. Det har jeg tænkt på, men der er ikke nogen som helst sandsynlighed for, at de var i kontakt. Altså, det har de jo ikke kunnet være. De kendte jo ikke hinanden. De kendte ikke hinanden, og det var vidt forskellige verdener, de færdedes i. Men de har jo deltaget i de samme kampe. Altså det har næsten været... Ja. Det har de jo faktisk. Altså ikke måske decideret i de lokale samme kampe, men de har jo deltaget i den samme
periode af krigen, og den sidste afslutning, altså hvor Anders Lassen jo dør, det er til allersidst, ikke? Jo. Og hvor Arndt jo så befrier Parma, og sådan noget. Det er sådan den samme, det foregår jo simpelthen. Da Anders Lassen døde den 9. eller natten mellem den 8. og 9. april 45, og det var der partisanerne for alvor begyndte deres sidste store opstand. Ja. Den koordinerede, samlede opstand i Norditalien. Ja. Så de to har kæmpet simpelthen næsten parallelt med hinanden. Det kan man sige. Fantastisk. Tak igen.